Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Friv. For første gang skal vi spille. Og jeg tror det bliver rigtig sjovt. Og på grund af at I ikke kan se det her så godt, så er det på grund af at jeg bruger min telefon til at filme. Yay, jeg fandt den endelig. Og nu skal vi finde en, der er hudfarvet. Eller nogen vil kalde den hvid. Okay, vi spiller lidt Friv, og jeg regner med, at det bliver godt. Ikke super godt, men godt. På et tidspunkt skal vi også spille Minecraft og alt muligt, Roblox og sådan noget. Ja. Men nu spiller vi altså Friv. Ja. Og ja, jeg tror det bliver rigtig sjovt. Fordi det er Friv. Friv har så mange spil, men ikke noget men. Okay. Det bliver virkelig forvirrende det her. Man. Du ønsker jeg havde kabel faktisk. I kan bare anbefale den til mig, hvad jeg skal prøve at spille. Medmindre det koster penge. Fordi ja. Hvorfor er den der ballon hvid, når at den anden dernede var, hvad skal man sige, hudfarvet? Det ved jeg ikke. Okay. Volumen, okay, hej. Yeah. Det her er min første gaming video, og der er jo lige været GG Festival. Men I skal bare skrive, om jeg skal plage min mor til at komme til det. Jeg ved ikke rigtig om det er alle YouTubere, der kan komme til det, eller om det er bare dem, der gamer. Jeg er faktisk slet i tvivl, så bare skriv det ned i comments. Ja. Yay. Kommer nok til at klippe noget af den her video fra, så I skal nok regne med, at jeg ikke siger farvel, men okay, det er også okay. Det tror jeg også er okay. Det håber jeg i hvert fald. Nu er I forberedt på det. Ja. Okay, nu skal jeg bare hoppe derover. Yay. Hvor mange balloner er der lige? Jeg skal bruge en rød igen. Jeg tror, jeg skal... Nej. Hvorfor er den så lang, den her? Hvorfor er der en lille... Er det her level slut? Er du slutningen? Det tror jeg, den var. For Yay, nu falder vi ned med ballonerne. Og de springer så meget. Abandon the game. I was a world falling. Fatbug. Twitter. Here. Okay, det var så det. Okay, vi går ind på noget andet. Okay. Let's go in this game. Ja. Jeg kan en lille smule. Okay. Der. World 1. Let's go in. Oh.
Okay, World 1. Godt så. Godt. The defender is push left and right to move. The S key to jump. Okay, nu ved jeg, hvordan jeg åbner der. Start game. Aus. Yay, nu kan jeg gå igennem dem. Hvordan hopper man? Yes. Hvordan? Nå, det er S. Okay. Start game. Nej. Heja! Yay, jeg er god til at hoppe. Heja! Det gjorde jeg. Heja! Yay! Juhu! Vi er gode til det her. Nej. Det er svært. Okay. Woohoo! Man, det var sejt. Yahoo! Okay, måske vi den her vej. Woohoo! Yay! No. Okay. S. Kan man bare hoppe igennem den? Ja, man kan. Sejt. No. No. Jump. No. Det er en lille smule svært. Det var det, han gjorde. Nej. Godt så. No, go. Aus, det gjorde det. Okay. Er det her en kasse? Okay. Don't know. Hvad gør den her? Den lignede. Nej. Hvad skal jeg med den der pil? Måske skal jeg hoppe op på den.
Well, press jump to come to do it. Yes. No. Run. Okay, det er tydeligvis meget svært.